Mit navn er Irvin von Beckowitz, og jeg står bag genbrugsskuret. Det er sejrsdansen, kan du se det? Jeg har altid elsket genbrug. Faktisk så meget, at jeg har lavet mit eget genbrugsprogram. Men jeg er klar til kamp. Det her er programmet, hvor jeg udfordrer 5 genbrugsentusiaster. Hej Annette. Hej Ronny. Hej Oscar. Hej Janne. Hej til at se, hvem der kan finde de fedeste genbrugsfund. Er den ikke fed? Vi får 2 timer. Jamen før er det så tiden allerede gået. Og 500 kroner. Hvad koster lampen her? Og til sidst skal fundene bedømmes af programmets dommerpanel. Og så siger vi på pladserne. Færdige. Og så lige om lidt, så lader du mig løbe først. Ja. 3, 2, 1, nu! I dag har jeg bevæget mig mod det nordjyske, og jeg er totalt på udebane endnu en gang. Dagens modstander er en vaskeægte genbrugsentusiast, som er ekspert i at hive genbrugsfund ud af butikkerne til ingen penge. Men bliver det lige så nemt, når de 500 kroner og de sædvanlige twist rammer? Det får vi at se, når dagens afsnit er om. Velkommen til Genbrugsdysten. Hej Janne. Hej Jeppe. Velkommen til Genbrugsdysten. Tak. Er du klar til at konvertere dine sådan små sædvanlige loppeture til lidt konkurrence i dag? Jeg er klar til at slå dig i det, ja. Ja, det er jo noget, du tror. Det er noget, jeg ved. Tror du, det kommer dig til gode, at du kender butikkerne i de nordjyske lidt bedre, end jeg gør? Jamen, du har jo snydt. Du har jo ringet til de butikker, jeg normalvis plejer at gå i. Ja. Hvem snakker du med? Ja, men det er så godt. Ja, det skal vi til ressourcen sammen. Er det ham, du ringede med? De vil godt åbne en halv time tidligere for os. Det var min idé! Det var min idé! Det var ikke med! Hvorfor? Det er min butik, ja! Du vidste overhovedet ikke, den eksisterede. Du var simpelthen så det røv, og kæft, du snyder! Han snyder pisse meget af givet. Altså, jeg kan allerede mærke på ham. Hvis det er Hobro i dag. Så jeg håber at der stadigvæk, at du ikke kender butikkerne. Så du tænker alligevel, du har en fordel? Jeg tænker, at jeg stadigvæk slår dig. Janne, i dit, mit og vores genbrugsunivers, der spiller kunderne jo faktisk sådan en ret stor rolle. Så i dag der er det også kunderne, der skal afgøre, hvem af os to, der vinder. Ej, er det? Ja, det betyder, at når vi er færdige, så kommer der et panel af kunder, som skal udvælge, hvem af os to, der har fundet de fedeste fund. Og det er ikke kun dine venner, vel? Nej. Nej, okay. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, at du godt kan finde på at snyde alligevel. Janne, i dag der har vi 500 kroner og 2 timer. Men inden det, så har jeg et lille benspænd til os begge to. Fordi nede i den her kasse, der ligger der 2 lapper papir med 2 indkøbskategorier, som vi to skal prøve at indordne os efter i dag. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, jeg er super dårlig til at indordne mig efter noget som helst. Så det kan faktisk være den her, der fælder dig. Ja, det tænker jeg. Er du klar på det alligevel? Det bliver jeg da nødt til. Ja, jamen det er faktisk rigtigt. Du har ikke et valg. Men kan jeg så ikke lokke dig til lige at stikke klør 5 ned, og så tage en af de 2 lapper papir og vise dyr. Dyr! Ja, okay, det kan jo tolkes. Det kan jo tolkes Ja. meget bredt. For du ser ikke mig købe nogen døde dyr. Jamen prøv at skal vi så ikke bare lade den blive ved det? Det tegner pisse godt! Og så sige, god kamp, og så siger vi ses om 2 timer. Det gør vi. Kategorien af dyr. Ja. Ja, vi er spændte. Jeg er spændt. Meget spændt. Jeg ved slet ikke, om jeg kører den rigtige vej. Nu prøver jeg jo. Men jeg så en genbrugsbutik på vejen herhen. Men jeg kan se, at Janne, hun er lige i røven af mig. Hvor fanden er du på vej hen? Det er en ensrettet, det der i. Hvis det er fordi, han gerne vil ind i kirkens korsager, der ligger her i Arden, held og lykke med det. Det er ikke andet end en glas og gammel lort, der er derinde. Farvel, Irvin. Nej, den åbner først kl. 13. Videre. Det vidste hun godt, den idiot. Vi tager en anden kirkens korsager. Om 23 minutter. Ja, det er fandme, det er dumt. Janne, hun kom foran ved at... Spørg alle mine undervisere, der har haft mig, og alle mine venner. Jeg er super dårlig til begrænsninger.
Der er super dårligt set, at der er nogen, der siger, at det her, det må du ikke. Du skal holde dig inden for den her kasse. Fordi jeg er bare sådan et individ. Kasser, det er bare ikke sådan lige mig. Der er en Røde Kors-butik der. Er den åben? Der er sgu en Røde Kors. Ja, vi er sgu travlt, da. Der er dyr, men de er godt nok kæmpe. Det bliver sådan meget hurtigt. Så er der en lille løve her. Nej, det er sgu da dyr. Det er 2 fisk. Jeg har faktisk lært noget af sidste afsnit. Ja. Og det har jeg så måske alligevel ikke, men jeg har lært, at man skal faktisk bare gribe det første og det bedste. Det er faktisk sådan den bedste mulighed, man har. Så skulle jeg tage den der fiskeplat alligevel, eller hvad? Og klar til sejr. Første gang. Jeg har til optagelse. Men med det Irvin, han køber, det er jo nemt at gætte, hvad der er hans, synes jeg. Han går jo meget efter det samme, synes jeg. Ikke altid. Det er meget brunt, og det er meget keramik, og det er meget fra 50'erne og 60'erne. Hun har jo sagt, at jeg vil købe brunt. Det er 100 kroner. Er den ellers sjov, hva'? Ja. Nå, vi skal tilbage. Hvad koster det? 65. Hej. Den der. Yes. Og det er på kort. Ja, det er det. Ja, så er jeg så 435 tilbage. Jamen før du ved af det, så er det som hjemme, eller så er man bare brugt det. Og se, det er jo så her, jeg synes, det er irriterende, fordi der er jo ikke nogen dyr på, men det er så... Jo, der er en ko! Der er en ko! 75, det kan vi godt. Hej. Sådan en basse der. 75. Ja, tak. Yes. Du har bare ting. Så, vi skal videre. Det kan være, når jeg lige kommer ind i Kibu, så skal jeg lige sige til Thomas, at når han ser sådan en høj, beskægget mand i gul skjorte, så skal han lige snakke rigtig meget med ham, når han kommer ind i Kibu. Jeg gør det. Skal vi ikke gøre det? Jo. Og så bliver der grøn. Ja, prøv at se. Prøv lige at se. Tankens kraft. Ej, hvor skal jeg vinde i dag, mand. Prøv at Janne, hun er 100% på vej til Hobro lige nu. Det har vi nu, men bare vent. Før du ved af det, så er tiden. Jamen før du ved af det, så er tiden allerede gået. Nej. Det er en pingvin. Og der er 50%, den tager. Sådan, det er... Den er fandme sød, den er. Hvad er så Pokémon, er det også dyr? Ja, det vil jeg mene. Fantasidyr. Men skal det alt sammen være dyr? Jeg kan mærke, at jeg hader den leg her. Hvornår kom han på den idé, at vi lige pludselig skulle have temaer? Synes jeg ikke lige, jeg har fået noget heads up om. Jeg er lidt spændt på, hvad Irvin han får skrabt sammen. Jeg føler ikke, jeg laver et andet end hold i kø. Nej. Hvad sker der? Jeg dytter snart. Jamen, det kan da ikke passe. Hvor svært kan det være at køre ud af en rundkørsel? Og der er Janne ikke. Nå. Hvor fanden er du så? Det kan jeg ikke. Det er lidt dumt. Det er lidt træls. Jeg er lidt irriteret over, at du ikke er Ja, lidt. Må jeg nok gerne indrømme. Bare en smule. Også fordi hun kan være alle mulige steder. Jeg var lige købe en taberpræmie til hende. Det er simpelthen julepynt alle sammen. Ikke købe sådan en lille grim nisse til hende eller noget. Det minder om dengang hun tabte genbrugsdysten. Prøv at se, ham her. Ham kunne hun skulle få. Så kunne hun have ham stående og tænke, dengang jeg tabte genbrugsdysten, der fik jeg den her. Jeg skal bare op og betale, du. Det kan jeg godt love dig for. Hej. Den der. Den der begnæs. Yes. Ja, en tiger. Er det på kort? Ja. Nu kører vi i Wiseman's Club, hvis det er åbent. Ja. Jeg kan ikke finde deres åbningstid. Cirka 8 minutter, ikke? Og så tager vi ressourcen derefter. Jeg synes godt, man kan argumentere for, at det er mennesker og dyr. Ej, hvor er du god.
vi er jo efterkommere af aber. Ej, Og så derfor må vi jo også være dyr, eftersom aber er et dyr. jeg tror lige, jeg er lidt forelsket, og det var et rigtig godt argument, det der. Den er bare for dyr, den der. Der er 50% her. Yes. Det var jo... Det var jo Okay, her prøver jeg bare... jeg får meget ejerfornemmelse. Jeg kunne godt mærke, at du prøvede at være sådan en gentleman, men det... Wiseman's Club. Så lander vi. Hvad er tidsplanen? Hvor lang tid har vi her? Jamen, vi har sådan til 20 minutter, hvis vi vil have det. Og så drøner vi mod ressourcen. Ja, jeg kan bare ikke lige forstå. Jeg synes, det er lidt spøjst, hvis det her det er en genbrugsbutik. Der er ikke skidt. Wisemans Center i Hobro, det findes ikke. Og pis. Så spildte jeg lige endnu mere tid der. Det er fandme også lang tid, jeg har brugt på transport. Den dræber man altså i dag, transport. Det er fandme dumt, det her. Nej, hvor er det dumt. Jamen, grunden til, at det er dumt, det er, fordi der kun er ressourcen derinde. Det ser ikke ud, som om der er andre butikker. Men ressourcen åbner ikke før om 24 minutter. Jeg har fucket det op for mig selv, det her. Nej. Så kan jeg køre 8 minutter et sted hen, og så kan jeg køre 8 minutter tilbage igen. Jeg når det ikke. Ej, der tabte jeg lige. Jamen, hvis ikke jeg kan blive lukket ind nu, så tabte jeg lige 20 minutter. Nej, hvor var det dumt. Jeg har lige skrottet 20 minutter af min tid. Hvordan er du gode sager? Jamen, jeg kan ikke lige sådan fornemme, om der er gode sager, eller hvad der er. Og hvad så, hvis de ikke har en fucking skid med dyr? Altså, hvad skal jeg så stå her for? Nej, det er noget lort. Problemet er bare, det kan ikke betale sig. Fordi jeg skal bruge 8 minutter derhen og 8 minutter tilbage. Så har jeg 4 minutter til at bruge inde i butikken. Det kan jeg jo ikke. Altså, det kan ikke svare sig tidsmæssigt. Ej, jeg har aldrig været så gal. Det er jo så dumt, det her. Og nu slukker jeg det her lort. Godt. Jeg tror, det var det. Nu skal vi ned og betale. Der er ikke nogen ved kassen. Kom. Nej. Der er ikke noget kø, så vi skal skynde os. Vi skal videre. Lalalala. Vi er på tid. Hvis der kommer en høj dude med skæg, snak med ham, når han kommer ind. Han vil rigtig gerne snakke. Bare brug hans tid. Det skal vi gøre. Ja. Og han har også en kamera med. Jeg og briller. Jeg er sådan en sød lille pige. Det er bare... Ja. Var der ikke 50% på det hele? Den sidste, den var det hele. Ja. 124,5. Yes. 124,5. Yes. Ej, jo. Jo, tag den jo. Den får du. Det er ansvaret først. Vi ses. Et overordnet tema i dag, der hedder dyr. Dyr. Ja, og nu spotter jeg lige den der, fordi den er faktisk... Jamen nej, men det her det er anden sæson, vi filmer. I den første sæson, der havde jeg faktisk en modstander, der fandt en i malet udgave. Så det er faktisk lidt sjovt. Altså, det er da også et dyr. Er det ikke et dyr? Det her. Jamen, jeg vil da sige, det er et dyr. Vil du ikke sige, det er et dyr? Whoop. Prøv her, 30 kroner. Den skal vi da have. Jeg tror, at jeg skal have gyngeelefanten også. Men det vil næsten være mærkeligt. Det er jo faktisk sådan lidt tegn, synes jeg, at den står der. Må jeg spørge dig noget hurtigt? Ja, jeg er jo slet ikke kendt op. Sådan priserne, er det bare 100% faste priser, eller kan man prutte lidt? Altså jo mere du køber, jo mere er vi villige til, så det er ikke noget, der er 100%. Nej. Okay. Det, der er fast, det er sådan noget som tøjpriser, så er der nogen, hvor det er helt nye varer, der har vi svært ved at slå prisen. Så hvis de er kommet, inden de overhovedet er kommet lige ud i butikken, hvis man siger sådan, så fint. det er første dag. Fint. Så, super. Fedt. Jamen, det er godt lige at vide, inden jeg giver mig til at stå og hive ned af... Men prøv at høre, er det ikke bare det, vi gør, Maja? Altså seriøst, er det ikke bare, at så... Også med de der horn, eller... Jamen, de der to, og så... Ja, begge to. Ja. Jamen, det er jo derfor. Altså, vi har jo ikke taget den ene. Fordi så der, så er der en lille skål med en elefant. Ikke? Det er bare for at tage noget mere. Altså. 50. 350. 400. 480. Tror du ikke godt, jeg kan få det ned på 435? Eller hvad? Tror du ikke det? Så har jeg brugt det, jeg skal bruge. Hej. Jeg tror, jeg har fundet det. Jeg sådan tænker, at mit... Skal vi lige høre, om det kan lade sig gøre for de penge, jeg har at gøre med. Altså, jeg regner det sammen til 480. Ja. Og jeg har 435 tilbage. Kan det lade sig give sig? 435? Ja. Det
Fedt. Så altså, vi vendte lige fra sådan en total stressfaktor til, whoop, nu er jeg i overskud. Og det kan godt være, der går lige noget 2 sekunder, Jamen, fordi der skal åbenbart op. Det er helt i orden. Prøv at høre, jeg har helt til 19 minutter over 12, så det, jeg har ikke travlt overhovedet. Hvad sker der 19 minutter over 12? Men der er vi færdige. Der går tiden. Der er tiden gået. Ja. Ja, jamen, jeg har masser af tid. Altså, jeg kan lige tage mig en tur på elefanten imens eller noget. Men er det ikke sjovt, at så står den der, ikke? Nu er den der. Fedt. Ja. Hvorhen? Du kan se ressourcebilen der. Hvis du holder derovre. Nå, Maja, skal jeg lige rykke de her ting så, eller hvad? Tænker du? Eller hvad? Ej, det kan jeg jo ikke. Jeg kan jo ikke bare stille det her. Jo, kan jeg det? Er du også her? Ej, hvor hyggeligt. Janne, vil du have hjælp? Skal jeg hjælpe dig med at finde noget, eller hvad? Du skal gå din vej, det der Okay. Altså, det er bare fordi, sådan, mit humør, det gik fra hernede til at lige pludselig så vente det. Er du så mig? Hvor lang tid har du været her? Jeg har været et kvarter nu. Hvor har du været henne? Jeg ved ikke, hvor jeg har været henne. Men det er fordi, jeg er færdig. Jeg har brugt alle mine penge. Ej, hvor er det irriterende, Hvad er det, der er det? at du er her. Jamen, jeg kan ikke høre, hvad du siger. Du er luft. Janne? Du skal gå et andet, prison break. Det er sæson 1. du skal gå et andet sted hen. De har også 2900 happiness. Åh, hvor er det stramt at have så dårlige tider. Ingen penge. Åh. Hvad er hun for en? Eller en billede? Prøv ikke den der på. Du er flot. Det er sejrsdansen. Kan du se det? Du er mega flot, du er. Du er helt vildt flot. Du har aldrig været flottere. 30, 50, 500. Jamen, jeg har jo alt for mange penge. Det havde jeg også indtil jeg kom herind. Er du sindssygt nogle gode rabatter, jeg har fået? Jamen, du fatter slet ikke. Jeg var sådan, kan vi prutte lidt om prisen? Nej, vi kan prutte meget om prisen, siger hun så. Hæft, mand. Jeg fik jo 15 ting for 100 kroner. Ja. Se, der var flere af dem der. Nå, men den der. Ja. Hvis den koster 60. Der. Nej. Kun i dag. 50% på alle spejle og billeder. Ej, så det har jeg jo slet ikke brugt nok. Nej, okay, jeg bliver lige nødt til at betale. Sådan er 300, ja. Prøv at se, det er det, der sker, når du handler her. Ressourcen, tingene det er så billige, at jeg bliver stresset over, at jeg ikke bruger nok penge. Men det var faktisk det samme issue, jeg havde. Jeg blev bare ikke stresset, fordi jeg havde god tid. Okay, kom. Og du er også utrolig hurtig, du er næsten lige kommet ned og bare sådan, jeg er færdig. Ja. Ej, det må du ikke sige. Jo, så kan det være, han har overset mig. Bum. Yes! Janne, så er vi tilbage. Ja. Og jeg må sige, der er kommet ret meget til på den her ret intense, i hvert fald for mit vedkommende intense shoppingtur i Hobro og omegn. Du gjorde den intens for mig, fordi du stod og viste mig alle mulige DVD-film, mens jeg prøver at koncentrere mig. Sådan, ud af alt det her, Ja. du har fundet, hvad synes du så selv er dit fedeste fund i dyre-kategorien? I dyre. Jamen, det er jo fordi, vi har jo haft en kategori. Det er dyr. Kategori. Det er bare diskutabelt. Ja, men men så, må jeg høre? ja, men det er fordi, jeg selv samler på dem. Jeg kan godt lide det her stentøj-agtige for Marvel. I dyre-kategorien, hvad synes du, den her er den fedeste? Mennesker, som nedstammer for dyr. Jeg skal bare være med. Ja, det er dyr. Det her, det er dit fedeste fund, synes du, i den her dyre-kategori? Ja, de her, ja. Ja, fedt. Det her, det er også en dyrekategori. Jeg kan se en elefant inde i det her. Altså, det er meget fri fortolkning, vi kører i dag. Jeg er spændt på at se, hvordan dommerne de håndterer Jeg er det. socialpædagog. Jeg er vant til abstrakt tankegang. Sådan. Du har jo stået og svinet lidt mine varer. Er der slet ikke noget af mit, du tænker, det vil jeg fandme gerne have købt? Nej. Der er en overvægtig bæver og dyt. Jeg tænker jo akkurat det samme om dit. Det eneste af dit, jeg godt kunne få på at købe, det er den der Cibus-plakat der. Ja. Ellers så synes jeg virkelig, det er noget skrammel, du har
Skal vi ikke bare se, hvad dommerne synes om det, vi har fundet? Det synes jeg. Fordi vi er tydeligvis ikke enige. Dagens dommerpanel er... Ja, jamen når jeg kigger rundt på de her mange fine dyr, så er der nogen, der har løst opgaven meget godt, og nogen, der måske har løst den knap så godt. Men den ting, jeg tænker for mig mest bare skriger dyr og sjov, det er den her. Sådan en har jeg altid godt kunne tænke mig at ride på, men det blev aldrig i min barndom, så det kan være, det bliver nu. Nå, Jeanne, så er det nu. Ja. Skal vi se, hvad dommerpanelet de har valgt? Ja. Jamen, mine øjne faldt jo over jeres mange finurlige ting, og nogle bedre end andre, som jeg også fik sagt før. Men den bedste ting er og forbliver den her smukke træelefant. Yes! Yes! Den er simpelthen en gave for Den er sgu da pissegrim. Elefanten, yes. Det er godt med dig. Mathilde, skal vi gå hen til den, som vi synes, der var den rigtige? Er du med? Vi stiller os også her. Jeg tror, du har ret. Det var det, du sagde om bagved. Yes! Det var det, du sagde om bagved. Elefanten, den trækker hjem. Hvor er det tarveligt, Det er så vigtigt. Skal vi se sidste stemme? Ej. Ja, jeg har faldet under for gruppepres, og jeg har også valgt elefanten. Sådan, mand! Nej, hvor er det vigtigt! Jeg kommer ikke til at... Jeg kommer til at høre fra dig. Tak, jeg siger tak. Ja, det... Hvordan har du det? Jeg synes, du er pisse. Hvis du lige holder den her, så har jeg faktisk en lille taberpræmie til dig i bilen. Jeg håber virkelig ikke, det er en af de der grimme nisser, du er med hjem fra Sverige. Jamen, jeg har jo været på shopping i nærområdet. I nærområdet? Og der er sådan, Hvad har du købt? sådan en lille butik i Hobro, der har jule... Jeg vidste det ikke. Så du får sådan en lille grim nis, så kan du tænke på mig, hver gang du ser den der ting. Det var der, jeg tabte 3-0. Man skal bare lige holde okay. Den er simpelthen 10 kroner, det var flot, eller? 10 kroner, jeg har flottet med den anledning. Så tror jeg, at du skal have den hjem på hylden. Ja, det skal jeg da. Og så tror jeg, vi skal sige tak til dommerne, og sige tak til dem, der har set med. Ja, den har lige sådan en voodoo-størrelse, jeg kan sådan lige... Og ja, tak for kampen, inden du kommer i gang med det der. Tak. Ja, vi ses ikke igen. Nej, det regner jeg heller ikke med. Jeg tror, vi skal se, hvad dommerne de har at sige. Så skal vi bare... Jeg tager den lige igen, den sidste. Er det okay? Sådan.